Okay, så går vi lige lidt videre. Vi har installeret et tema til Cadence. Vi har trimmet det en lille smule. Og vi har lagt elementer på. Vi har lagt elementer på. Og vi har lagt Cadence på. Så vi skulle faktisk være klar til at køre. Vi har sat elementer til at håndtere en stor del af tingene. Bortset fra headeren, jamen det kører simpelthen stadigvæk i Cadence, fordi det gør den nemt, smukt og lidt elegant. Du har 3 rækker, man kan lægge det op i. Logo, og der er transparent header. Der er en sticky header. Og har du brug for flere sjove ting, så har du en masse muligheder. Du kan lægge en knap på. Du kan lægge søgefunktioner på. Eller for at sige det på en anden måde, du kan lægge en search bar på. Og det er ikke bare en search bar, den kan du faktisk virkelig arbejde med. Og du kan gøre alt, hvad du lyster med den faktisk. Men igen, hvorfor lægge mere på, end man har behov for? Jeg har valgt, at elementer skal styre fontene og fontstørrelser på alle sider, uanset hvordan de bliver bygget op. Den her, den er bygget i rene elementer. De vil se hele siden er bygget elementer. Og det er typisk, hvad jeg ser de fleste gør. De bygger alt i elementer. Det er for så vidt også rigtig fint, men det er slet ikke nødvendigt. Jeg bygger også rigtig meget i elementer, men jeg vælger at gøre det på en anden måde. Jeg bruger en template eller en skabelon til indhold på siderne. Det vil sige, at jeg kan lade elementer styre skrifttyper. Og jeg kan lægge elementer ind. Det vil sige form, knapper, videoelementer, hvis det er det, jeg har lyst til. Men ofte så laver den bare en styling af siden og bestemmer, hvad der skal være på siden. Og det gør jeg simpelthen den her vej igennem med styring af globale farver. Det vil sige, nu har det jo sådan en lidt syg grønlig farve det hele, men det er for at demonstrere, at ja, det er faktisk mig, der bestemmer, hvordan det skal se ud på alle sider. Skal vi lige prøve at kigge på den der post, vi har lavet der. Den er nemlig også skiftet farve. Det er godt en elementerside. Hvorfor er den så skiftet farve?
Det kan jeg meget nemt forklare jer, fordi hvis man kigger her i stil, så har det enten ikke fået nogen benævnelse, eller man kan vælge at sige, at den her farve, den vi vælger, hvad skal være rød. Så uanset hvad vi gør i globale indstillinger, så kan du ikke ændre den farve. Men nu kan du til gengæld ændre den farve her. Den der farve vil du blive ved med at have, uanset hvad du gør. Hvis du vælger den primære farve, som er helt sort her, så bliver den ved med at være den primære farve. Også hvis du siger, at dine globale farver, dem ændrer du. Og det slår altså også igen på forsiden, der skal jeg sige. Men det er sådan, det fungerer. Dine standardfarver skal være sat til enten ingenting, eller til den globale, som du vil binde til. Og så er der nogen, der siger, at det ikke slår igen på forsiden, men jeg tjekker den sgu da lige. Det er sgu da fint, er det ikke? De andre sider, vi lavet her, det ligner jo også elementer sidder, ikke sandt? Men det er det så ikke. Vi er alle sammen skrevet direkte i blokeditoren. Men de bliver stylet af elementer.